Hej og velkommen. I dag skal vi prøve noget Black Ops på Hardcore Team Deathmatch. Lad os se hvordan det går. Ja, for det første, jeg bruger min Scar H med foregrip på, og så min B23R med longbarrel, og så 2 Confusion, og så en granat, og så dem her, som jeg ikke kan huske hvad hedder, og jeg slukker lige for det, de der folk, de fungerer irriterende. Ja. Og så har jeg Hunter-Killer, Capex og Headstorm Missile. Så lad os se hvordan det går. Ja. Ja. Start for helvede. For helvede start. Jeg skal H. Jeg synes selv den her er god, så det er derfor jeg vil til den. Så ja. Jeg skal lige sætte noget. Ups. Sætte den ned på 5. Så kan jeg styre den sådan. Ja. Ej, hvor fedt, man. Døde første gang der. Ja. Det var fucking. Hvad fuck sker der for ham der? Hold kæft. Hvad fuck sker der for ham der, man? Hvad fucking irriterende? Fuck off. Fuck off. Fuck off. Fuck off. Jeg sværger, hvis han står der igen, man. Ja. Kom her. Ja, død din motherfucker. Nu skal jeg lige passe på ryggen. Nej. Hvor er jeg dårlig i dag. Jeg er fucking dårlig i dag. Fuck noget lort. Fuck noget lort. Fuck. Jeg har brug for den UAV. Jeg har brug for. Okay, glem den der Scar H. Vi bruger noget andet. AN. Motherfucker. Jeg lost the lead. Fuck, bravo. Nej, du skal ikke skyde mig igen. Nej. Ja, fuck off. Yeah, fuck off. Yeah. Oh, fuck. Godt nok. Fuck, hvor fedt det der. Ja, fucking fedt, mand. Oh my fucking god. Oh my god. Wow, så kan den gå væk, man. Hvor dårligt. Fuck, hvor dårligt. Hvis jeg kommer til at skyde dig, så undskyld. Ja, jeg døde der. Fuck, hvor fedt. Yay, hvor fedt. Ja, for satan, lad os dø, dit motherfuckersvin. Motherfuckersvin, sagde jeg. Motherfuckersvin. Ja, ui. Jeg er død.
Ui. Ui. Fuck noget lort. Fuck noget lort. Fuck noget lort. Er der nogen her? Er der nogen her? Nej, der er ikke nogen her. Her går vi ned her. Fuck. Jeg skød skævt der. Hvor er jeg... Jeg er død. Sutten. Dig havde jeg ikke set mig. Yay, død. Fuck, jeg skød skævt. Men jeg dræbte ham, og så døde jeg. Yeah, vi tabte 14-13, det skulle være fedt. Nå, det er altid noget, der fik 13, kan. Eller 14. Eller 14. Fuck, hvor fedt. Fuck noget lort. Fuck noget lort. Nå, jeg synes, vi skulle tage en til runde. Bare for sjov. Ja. Oi. Hey, hvad fik vi der? Come back. Come back. Og det er sgu da nogle gode ting. Ja. Jeg vil bruge bare 1,94 igen. Eller skulle vi bruge den her? Skal jeg sætte fastmag på? Eller quick draw? Hvordan der? Og ikke alligevel. Og så tager jeg bare den her væk. Ja, bare for sjov. Ja, og sådan der. Jeg håber ikke nogen snakker. Nå, men tak fordi det er den første abonnement jeg har fået. Det betyder meget for mig. Ja, det gør det faktisk. Og tak for de 14 afspilninger af min første video. Det er sgu altid fedt. Ja, det er altid fedt. Altid fedt. Altid fedt. Altid fedt. Ja, AN igen. Eller, ja, bare AN, ikke? Jo, ja, AN, kom så. AN. Fuck, hvor lort. Fuck, hvor lort, mand. Fuck, hvor lort. Det var ren lort, det der også siger, bare. Ren lort. Ja, det var ikke lort. Næsten lort. What the fuck? Fuck. Wait. Er nogen derhen? Nej. Der er en der. Fuck, blev han af. Ja, motherfucker, tag den. Men jeg dræbte dig ikke, det er fucking ærgerligt. Motherfucker. Motherfucker.
Motherfucker. Er der nogen her? Jo. Sut den lige op i røven, motherfucker. Ja, fuck dig, man. Fuck ham. Granat. Nej. Why the fuck? Jeg camper, og så dør jeg stadig. Ej, hvor er jeg dårlig, mand. Ej, hvor er jeg dårlig. Fatter ikke, hvorfor jeg er dårlig, du. Dø. Var der ikke to? Yes, det er som om der var to. Yeah, død, mand. Død. For satan da. Hold da kæft noget lort, mand. Kæft, mand. Det gjorde faktisk lidt det der. Ja, undskyld. Pas på, Superman kommer. Jeg svær, hvis det kommer en bagfra. Jeg er for satan på ham væk. Fuck. Mennesker er døde der. Jeg er død. Hvor fedt, jeg fik ikke. Jeg svær, hvis de kommer bagfra. Jeg vidste om en der. Helt seriøst, det gjorde jeg. Motherfucker. Fuck. Yeah. Jo, bare en døde han. Jeg siger det, hvis det... Jeg var i glasklæder. Fuck hvor godt, men jeg ved... Fuck, noget lort. Nå, men jeg tror, det er alt for i dag, så vi ses næste gang her på Genshin og Let. Peace!